Aarhus Rundt. Her ser vi nogle af de digitale planer for Brabrand, Gellerup og for helhedsplanen. Byrådet i Aarhus og Brabrand Boligforening er enige om at rive 3 boligblokke ned i Gellerup og i stedet opføre blandt andet kontordomiciler. Udover de 3 blokke, der skal rives ned, omdannes andre blokke til blandt andet kontor, ungdomsboliger og ældreboliger. TV Aarhus var på Aarhus Rådhus efter vedtagelsen fredag den 19. november. Vi talte blandt andet med Brabrand Boligforeningsdirektør Torben Aargaard. Det har været nogle utrolig hårde forhandlinger. Det har været meget svært. Men delegationen for Brabrand Boligforening har hele tiden fastholdt, at vi vil ikke være med til nedrivninger, med mindre det havde et klart formål. Det vi har sagt ja til, det er, at der ikke blot bliver 500 nye arbejdspladser i Gellerup, men der bliver 1000 nye arbejdspladser. Vi har også sikret, at hvis kommunen ikke drager omsorg for, at de arbejdspladser kommer inden for en 4-årig periode, så er aftalen udløbet, og så vil der ikke blive revet nogen blokke ned. De 2 blokke, der er i spil nu, det er de 2 blokke, lange blokke, midterste blokke på Bentesvej. Der vil komme en skrivelse ud allerede i dag til beboerne, der nøje beskriver, hvilke blokke det er. Derudover så har vi sikret, at vi nu har kommunens opbakning til at søge Landsbyggefonden og midler til at lave infrastrukturen. Og frem for alt, så har vi sikret, at der nu er 70 millioner kroner til et beboerhus i Gellerupparken og små 30 millioner kroner til et omsorgs- og beboerhus på Toshøj. Så alt i alt er det en løsning, som beboerne kan være meget tilfredse med. Der er rigtig mange ting sat i værk, og det skal selvfølgelig også ses i forhold til den bygade, som hele tiden har været en del af planen. Så der har været stærke holdninger, som er blevet bøjet ind til et endnu stærkere kompromis, en aftale, som gør, at Aarhus Byrådet sammen med Brabrand Boligforening nu vil anbefale beboerne i Gellerup og Toveshøj at sige ja, og dermed gribe den historiske chance, det vil være, for at for alvor forandre Gellerup og sørge for, at et udsat boligområde i fremtiden bliver en attraktiv bydel. Og så vil jeg give ordet videre til Jesper Petersen fra Brabrand Boligforening. Jeg kan kun følge op på det, borgmesteren har sagt. Det har været nogle lange, hårde forhandlinger. Men det, der var udgangspunktet, det var, at vi skulle nå et mål med at få omdannet et boligområde til et byområde. Og det må vi sige, det har vi nået. Og jeg synes, det er rigtig godt, at vi i stedet for at få 500 arbejdspladser, nu får 1000 arbejdspladser. Det er med til forholdsvis hurtigt at give et ordentligt løft til området, så der kommer noget gang i det derude aktivitet. Og samtidig sker der de omdannelser derude, vi får vores bygade, som jo skal være omdrejningspunktet for det. Og ikke mindst, at vi får en ny facade ud til Evenrarsvej, hvor der virkelig kommer aktivitet på det. Så alt i alt, der har det været ulejligheden værd. Og jeg vil nok sige, at dengang man startede Gellerupplanen, man tegnede det og iværksatte det, det var en markant, hvad skal man sige, historisk begivenhed, at man indflyttede 2 opgange, det vil sige 16 familieboliger og 8 etværelsesboliger hver 14. dag. Den her dag i dag er lige så historisk, fordi nu tager vi modet. Nu følger vi nutidens planlægning, og nu laver vi det store boligområde til et byområde, således at Aarhus Vest, Brabrandområdet, ikke blot er et eller andet sted, hvor man bor. Nu bliver det en del af Aarhus by, og det er det, vi har sådan set har ønsket i mange år. Så jeg synes, det er rigtig godt, det vi er nået frem til. Det har været ulejligheden værd. Og inden jeg giver ordet videre til rådmand Laura Hej, så vil jeg sige, bare for en god ordens skyld, at de partier, som er en del af denne her aftale, det er Socialdemokraterne, det er SF, det er Venstre, og det er det radikale Venstre, som bakker op. Konservative, glemte dem. Det var en fejl. Det var en fejl. Konservative er en meget væsentlig del af aftalen. De eneste to partier, der ikke er en del af aftalen, det er Dansk Folkeparti og Enhedslisten. Så det er med et meget bredt flertal i Aarhus Byråd med 28 ud af 31 mandater bag. Og det giver altså også en solid opbakning fra vores side her i byrådet. Men jeg synes, at vi skal lade Laura Hej, leder Venstre og rådmand i Aarhus Kommune, være den næste, der siger noget.
Det her det har været nogle svære forhandlinger, som flere har været inde på, men der har været en rigtig god og konstruktiv dialog om at skabe den her afgørende forandring af Gellerup og Toveshøj. Det her det er uden tvivl den mest ambitiøse plan, Danmark nogensinde har oplevet for udvikling af et udsat boligområde. Og vi har en tiltro til, at det her kan skabe de nødvendige og helt afgørende forandringer for at sikre både en attraktiv og også en tryg bydel fremadrettet. Det har været helt afgørende for os, at vi får åbnet Gellerup op, udadtil ikke bare omforandre et lille hjørne, men åbne store dele af Gellerup op mod resten af Aarhus og sikre nogle markante fysiske forandringer af boligområdet med arbejdspladser, uddannelsesinstitutioner og forskellige boligtyper. Og sikre derved, at ingen børn længere skal vokse op i et parallelsamfund, når de vokser op i Aarhus, men at Gellerup bliver en del af hele Aarhus, både til gavn for områdets beboere, men også for resten af byen.